der var det. Ja tak. Shiny Execute. Det var, det var helt ude på boblen, og jeg så den griner ned. Shadow Executor. Alolan Executor. Med nu Draco Meteor. Hej med jer. Og I kan ikke se mit ansigt. Hej med jer. Og velkommen til Execute Research Day. Sådan der. Der var lige en execute for research, jeg har gjort klar. Og det er længe siden faktisk, vi har haft sådan en research dag. Fordi at her i de her farlige tider, der har vi haft en opgavedag ind under today i stedet for. Og så skal vi gå ud på at finde stops og finde opgaver for at få execute. Men det skulle vi altså i dag. Så jeg har et par opgaver her, der hedder udvikle. To græstype Pokémon, så havde jeg en, hvor den stod lav 5 skruebold, og så havde jeg gjort klar, så jeg kun skulle lave en. Så der lægger en til her. En execute. Og det der er det sjove ved de her research dage, det er, at der er sådan en rimelig stor chance for at få en shiny fra de her Pokestop research opgaver. Fordi, hold op Jesper, du er dårlig til at kaste. Fordi det er fidusen, at vi alle sammen skal få en hel masse, og dem af os, der har givet den gas, vi skulle gerne få en shiny. Eller to, eller tre. Må se, hvor mange opgaver jeg får lavet i dag. Og det vi kan i dag, det er, at det her det er en normal execute. Og hvis I kigger ned i bunden ved Evolve-knappen udvikle, så er det en Galarian. Nej, det er ikke en Galarian. Alolan, jeg ved ikke, hvorfor jeg har talt med mig selv i dag. En Alolan, du udvikler til. Så du udvikler en normal til en Alolan i dag. Og ikke nok med det, det er en Alolan med specialangreb. Så du får en Alolan Executor med Draco Meteor. Som er et angreb, der bare slår hårdt. I kan måske huske det fra de Alga i Master League, der spiller med Draco Meteor. Så bare tæt på one-shot og rigtig mange ting. Og Alolan Executor, den mister sin Psychic-type og bliver en drag-type. Så den er faktisk drag. Den har drag-bonus til det her Draco Meteor-angreb. Og så er den super duper grineren. Og så havde jeg en opgave med her, der hedder udvikle to græs-Pokémon, og så får vi en til. Men vi starter altså ikke ud med en shiny, kan jeg godt se på det hele. Men jeg skal finde nogle flere opgaver. Og så ud over det, så har vi også en masse græs-Pokémon i det vilde. Vi har faktisk åbenbart også, kan jeg se, stadig nogle af påskebonusserne. Der står en Togetic. Virkelig, virkelig nice. Den skal jeg stadig fange nogle stykker af og få noget XL Candy til. Jeg har snydt en lille smule, fordi vi kan se, at klokken er lidt over 11, hvor eventet startede. Jeg har fanget en masse Tangelas, imens jeg lette efter nogle af de her opgaver til video. Og satte sig på at finde nogle flere Tangelas i dag. Også mens jeg filmer. Og det kunne også være fedt, satte sig ikke på det, men det kunne være fedt at få en shiny Tangela også i dag. Men jeg tror ikke, chancen for det er særlig stor, så det vil jeg ikke sætte forventningerne op til. Jeg har lige en opgave her, hvor der står Bobær til at fange Pokémon. Og så fanger vi lige en Bulbasaur, tænker jeg. Skal jeg skifte den vej? Sådan der, så jeg har solen i ansigtet igen. Det vil det godt være her lige pludselig. Det sætter jeg pris på. Så en Bulbasaur, det er selvfølgelig også en græstype Pokémon. Og legepladsen på billedet, den er den her nede. I kan se gyngeren der. Så det gider den ikke, den Bulbasaur her. Nå, så er det på grænsen til, at den ikke er interessant. Jeg skal egentlig bare fange den. Men sådan en video som i dag, der er jeg jo ikke travlt, eller man skal sige. Det er helt afslappende nu at bare kunne lave en video, hvor jeg bare filmer det, jeg har lyst til. Og ikke nødvendigvis skal sidde og cut helt vildt meget ned i videoen. Vi må se. Men vi har brugt nogle bær. Vi fanger nogle græs-Pokémon. Og vi har en Tangela her. Da-da, det var ikke shiny. Men fanges, det skal den da helt klart alligevel. Hvis jeg kaster langt min hånd. Afsted. Det var lige før, jeg ikke kunne. Jeg ramte den på fod. Jeps. Og så er der plads til en tredje opgave. Det kan faktisk være, jeg skulle have tjekket den først. Inden at jeg begynder at fange. Hvis nu det er en opgave, der hjælper. Der siger, at jeg skal fange noget. Men lad os se. En lille legeplads. Jeg skal lave 5 skruebolde. Så skulle jeg nok have taget den først. Nå, anyways. Jeg skal lave nogle skruebold. Jeg skal battle i et raid. Og så skal jeg tjekke den her. Som ikke var shiny. Tada! Der var shiny'en. Det blev en lille smule ud af ingenting. Fordi jeg var lige ved at sætte op til, at hvad hedder det, jeg kunne lave 3 checks i streg. Men der kom altså en shiny på den her execute. En af gangen. Jeg sad og lavede 1 opgave ad gangen for at få 3 af den samme opgave, så jeg kunne tjekke 3 på video sammen med jer. Så der var større chance for at få en shiny. Men så fik jeg bare sådan en shiny. Lige pludselig. I stedet for. Men det var egentlig dagens opgave. Så nu, efter 50 minutter, så er det en succes. Så er dagen ikke succes. Og den har okay stats. Ej, hvor ærgerligt, den ikke lige har de sidste 2 attack stats. Men den bliver bare fyret op lige med det samme. Bum.
så udvikler vi den, fordi så får vi jo en speciel shiny med speciel angreb. Og det er vigtigt. Det er super fedt. Jeg kan simpelthen ikke, næsten ikke filme, og I kan se mig, uden at få solen i øjnene. Så det var helt ude på boblen, og jeg var sådan griner ned. Alolan, Executor, i shiny, med Draco Meteor. Det er bare bonus. Hvor er det fedt. Nå, okay, skal vi se, hvad jeg mener. Jeg var i gang med de her Battle and Raid. Sidder lidt efter nogle Battle and Raid-opgaver, så jeg kunne lave nogle af de samme. Ah, det kunne også lige have været shiny, den der. Men det skulle jeg så ikke lade sig gøre. Men det kan måske være, at vi laver tre checks lige om lidt. Eller om ikke andet, i hvert fald to, vi går. Jeg tænker, vi går og laver et raid lige om lidt. Der står ikke vind et raid, der står bare battle and raid. Så i princippet kan jeg bare spille et raid pass på den mega pitcher, der står derovre. Og så har jeg jo stadig battlet i et raid. Men det kunne da være sjovt, hvis jeg lige kunne få et par stykker til at være med. Men det virker ikke som om, at alle er så morgenfriske i dag. Så vi må se, hvad der sker. Mega pitcher-tid. Vi må se, om den skal med i videoen. Jeg ved ikke, om videoen den bliver for langsom. Eller om vi bare skal lade Media Pikachu kampen være herinde. Det er jo et raid. Raid, det er fedt. Det er fedt med nogle raids. Så Mega Pikachu, det er en flyvetype og en normal type. Normal typen er svær over for kamp. Det er lige meget, når den er flyvetype. Så ja. Så det flyvetype, den er svær over for sten, som er det, jeg bruger lige nu. Så er den svær over for stød, som er det, jeg bruger lidt senere. Og så er den svær over for is, som ikke lige jeg bruger, men det er der sikkert nogle andre, der bruger nogle Glaceons og nogle Mamoswines. Den skulle være, hvis du har nogle stærke Pokémon, er den forholdsvis nem at tage, som en 3-4 stykker. Nu er vi 5. Så det er super godt. De var lidt morgenfriske alligevel. De tog bare lige lidt tid til at svare, så de var friske nok. De var bare ikke kommet i gang med dagen endnu. Og så har vi en masse checks, jeg kan lave mere lige om lidt. Vi har i hvert fald 2. Jeg ved ikke lige om hvad den tredje opgave den blev. Det stod jeg faktisk ikke. Så jeg kan få måske en mere shiny execute. Eller så render jeg faktisk og leder efter den opgave, som vi startede dagen på, med at udvikle nogle græs Pokémon, fordi jeg har stadig en shadow, jeg gerne vil udvikle, som godt kunne være lidt interessant. Nu hvor det er helt nyt, at vi kan udvikle generation 1 Pokémon, det vil sige Kanto-versionen, til en Alolan-version, så den her app, jeg bruger, Kalki IV, til at slå Pokémon op til, hvor gode de er til PvP og sådan nogle ting. Den var ikke lige klar på, at du kunne udvikle fra den ene slags til den anden slags. Så jeg ved ikke, om den er god eller ej. Det er lidt sats, jeg tager. Men det må vi jo se på, når vi kommer så langt. Vi skal til at udvikle den. Men en mega Pidgeot, der fik nogle tæsk. Vi kører bare hurtigt ud af dem her. Vind et raid. Battle in a raid. Yes. 70 mega energi. Den var ikke shiny. Det kunne den godt have været. Men der er ikke super stor chance. Jeg tænker, vi fanger den lidt hurtigt. Bum. Fordi nu er det ikke den legendarisk, så er den ikke super duper svær at fange. Og så ved jeg ikke, om de der klokker fra kirken der, de måske gør det lidt larmende for jer. Det håber jeg ikke. Jeg håber lidt, at når jeg så snakker ind i mikrofonen sammen til jer, så prioriterer mikrofonen min stemme frem for de her klokker fra kirken. De larmer lidt. Kan vi ikke komme videre? Det er en lang nok optagelse til forhånden den her. Jeg måske klippe lidt i den. Der står hernede, skal bruge bær. Så kan det godt være, at lige skal fange en til, så vi kan lave 3 chicks. Så en Pidgeot XL Candy. Lidt weather boost. Okay, jeg skal lave... jeg skal bruge bær til at fange Pokémon. Der står ikke lige nogen her, for det er mit armbånd selvfølgelig taget. Så det er godt, at jeg har et par ekstra her. En Pikachu med blomster. En af de her påske Pikachus. Så bruger vi lige en pineapple, og så quick catch. Let's go. Okay, så har vi 3 checks, så vi kan battle in a raid. Execute. Der skal ikke gøre noget. Den er ikke super høj CP. Den skal være over 500. Videre. Næste execute. Den her. Er den shiny? Nej, det er den ikke. Er den 500? Det er den heller ikke. Quick catch. Ses. Videre. Hvad med den sidste her? Nej, ikke shiny. Og heller ikke 500. Okay. Super fint. Men vi har også fået en shiny. Så det er fint nok. Yes, jeg skal finde nogle flere opgaver. Så står der stærme lige en påske-jeansie her. Med blomster på hovedet. Den tager vi også lige med i videoen, nu ikke jeg har filmet så meget her i over påsken. Netop fordi jeg har godt gang i mit flytteprojekt. Så en Chansey, så har vi den med, så vi har faktisk både haft Togetic, Chansey og Pikachu med, som alle sammen har blomster på hovedet her til påske. Det er selvfølgelig ikke påske, når jeg får videoen her. Jeg satser på, at den her video får I først fredag i næste uge. Nu fik jeg fundet 2 gange udvikle græstype Pokémon opgaver. Men lige inden jeg gør det, så fanger jeg lige de to tankelads, der står her. Men det kunne selvfølgelig også være fedt, hvis nu den ene af dem var grøn i stedet for blå. Det ville være rigtig bonus. Nå, ja okay, det kan jeg selvfølgelig håbe lidt på, men det kommer ikke til at ske, kan jeg godt mærke på det hele. Den vil gerne have et bær, kan jeg mærke.
Men det vi skal, det er, at vi skal ind at udvikle. Jeg har nemlig en execute, hvis jeg lige kan ramme X'et i stedet for, i Shadow, skal bare se, som jeg har haft spillet med i Little Cup, som hernede har dobbelt angreb, og jeg var altså ikke særlig tilfreds med at spille med den i Little Cup. Den var alt for skrøbelig, men det er også en skrøbelig Pokémon plus Shadow. Det er en virkelig, virkelig dårlig blanding. Så det vi gør i stedet for, er, at jeg simpelthen udvikler den her og håber lidt på det bedste, fordi prøv lige at lægge mærke til de stats her. Det kunne godt være sådan lidt PvP-agtigt. Og Shadow Alolan Exeggutor kommer til bare at skade mega hårdt med, hvad hedder det, med Dragon Tail, hvis jeg vælger at køre det på den. Og ellers så kommer den til at one-shot stort set alt med Draco Meteor, fordi det er en Shadow, altså i forvejen har den ret høj attack, den her. Så Shadow Exeggutor, Alolan Exeggutor, med nu Draco Meteor og Seed Bump. Det kommer til at gøre ondt på min modstander, lad mig sige det sådan. Den er også ret skrøbelig. Ligger den nogenlunde fornuftigt? 91, ja tak. Hvad så med Ultra, hvis nu det der, den er bedre? 85, det er okay. Okay, så det er faktisk ret interessant det her. Okay. Vigtigt. DM for Draco Meteor. Den er sindssyg, den her. Det glæder mig rigtig meget til. Den har allerede to angreb, så den skal bare powers op. Så måske en PvP-video i nærmeste fremtid. Jeg ved ikke, hvor længe vi har Great League lige nu. Om det så måske bliver næste uge det her. Eller om det bare bliver næste gang, vi har Great League eller et eller andet. Men det er sindssygt hyped over. Det er bonus. Stort den ene. Og så har jeg en anden her liggende, som ikke er Shadow, men som kan se 1-12-14. Det kunne også være, lige skulle gøre sådan her, bare så ikke se den. Der også er rigtig godt. Men igen, jeg ved jo ikke, hvordan den passer med Alolan, fordi den er ikke forberedt på min app, min PvP-app. Forberedt på, at du kan lave normal om til en Alolan. Det er sådan lidt mærkeligt. Men jeg satser på, nu hvor den her den rører for højt til at være i Great League, at den her den passer okay til 2500. Det vil være rigtig lækkert. Så please, Draco Meteor, power up. Please pass okay med 25. 89. I'll take it. Det er okay. Så går den over der. Det ser stadig okay ud. Så nu har jeg faktisk en Ultra League Draco Meteor, der er rimelig cool. Jeg har en Shadow til i hvert fald Great League, måske Ultra League. Altså, jeg tror også, jeg har et par ekstra, jeg har udviklet noget ekstra. Jeg kan se ekstra DM. Tjek nogle flere executors. Execute hedder den lille, selvfølgelig. Okay, det var ikke interessant. 80. Skete ikke noget specielt. Og indtil. Der var den. Ja tak. Shiny execute. Var det godt. Og derfor der fik I forberedt at så det var for opgaverne af. Den er sikkert ikke rigtig noget værd, fordi I kan se, at den er lang. For det er jo ikke for 500, den her. Men vi tager den rigtig gerne, så har vi fået to i dag. Så har vi ikke kun en enkelt, så har vi også en ekstra. Og jeg er meget tæt på at udvikle den, men jeg ved ikke. Jeg kan ikke se, skal jeg bruge flere shiny af Alolan? Måske faktisk, jeg skulle bruge den til en shiny normal, for den har jeg jo så heller ikke. Så måske jeg skal gemme den her. Må lige se, er det okay PvP-agtigt? Det er faktisk den laveste, du kan få 10-10-10, når det er for opgaver. Nå, det var virkelig skrald, men meget sjovt alligevel. Tre checks mere til samlingen, hvis ikke det var fordi, jeg kom til at fatfingre den her execute, da jeg skulle starte optagelsen. Nummer 2 var ikke shiny. Og den tredje. Nej, den var ikke shiny. Til gengæld var den 92, så den er okay. En execute? Nej. Ikke shiny. Og den sidste her. Ikke shiny. Ikke super interessant. Nå, okay, jeg har stadig, jeg tror det er to checks tilbage. Der er et pukkestop der er nogen ude i horisonten derude. Måske jeg kan lave et triple check mere. Jeg prøver. Det lykkedes mig rent faktisk at få det aller sidste triple check. Så kan jeg der ikke flere pukkestops og lave sjove ting på nu. Der er et enkelt stop, som jeg er lidt tvivl om, jeg har fået opgave fra eller ej. Nå, det lykkedes. Nice. Den tredje. Execute. I shiny. Hov, det var et virkelig dårligt kast til gengæld. Nå, okay. Jamen, ligegyldigt. Jeg fik en shiny. Nice. Måske jeg skal gemme en execute, en normal execute med skraldstats. Den anden var selvfølgelig endnu mere skrald. Måske jeg skulle gemme en enkelt execute, så folk selv kan vælge, hvad de vil udvikle til, hvis jeg skal have en ekstra shiny. Og bytte med. Sidste. Nej, ikke to streg. Ikke i dag. Jeg har to checks mere, men jeg tænker ikke, at jeg lægger dem med i videoen, mindre at en af dem rent faktisk skulle træffe og være shiny, fordi der ligger et pokestop der.
og der ligger helt ude i horisonten, sådan virkelig langt væk, som jeg godt tror, jeg kan nå inden kl. 14. Men ellers så skal jeg have udviklet faktisk en Shiny Execute til normal executor. Men det kan jeg ikke lige nu, fordi at så længe eventet kører frem til kl. 14 her, så er det Alolan alt sammen. Så jeg tænker, vi venter lige til kl. 14 med at lave den allersidste optagelse. Klokken blev 14, og Execute Research Day er overstået. Jeg endte med at få 1, 2 og sådan udviklet hernede 3 shinies, hvilket er super duper bonus. Og den her, det er en ekstra. Jeg skal nok finde døren selv. Og så tænker jeg nu, hvor at den er efter 14, jeg kan stadig udvikle til Alolan. Nå, så må jeg lave den her optagelse i aften en gang. Jeg havde lidt satset på, at jeg kunne lave en ikke Alolan nu. Men det må jeg så klippe ind her i stedet for. Så blev det godt nok mørkt. Og nu kan jeg udvikle den her til en ny Shiny Executor. Men jeg synes ikke, der er en skygge dernede, så måske har jeg haft lavet den, og så transfer den. Men omvendt, der er ikke noget specielt event på den, så hvorfor skulle jeg udvikle den, Jesper? Det ved jeg ikke. Så lad os bare komme tilbage til slutningen af videoen. Er vi tilbage nu? Jeg tror, vi er tilbage nu. Vi synes, det var super fedt med noget The Research Day og et par shinies. Så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, hvis du har lyst til at komme en tur ind forbi livestream. twitch.tv/GoJesper. Hvis ikke vi ses den, så ses bare i næste video. I må have en rigtig god weekend, for jeg regner med, at det her kommer på en fredag. Hej med jer.